Hej, jeg hedder Pingui, og jeg er en pingvin. Jeg vil gerne fortælle jer om global opvarmning. Jeg vil forklare jer om de 2 mest udbredte teorier, som der er om global opvarmning. Den menneskelige udledning af drivhusgasser og partikelstråling fra galaksen. Vi har set filmen En ubekvem sandhed af Al Gore. Vi har brugt filmen som inspiration til vores kortfilm. Vi har interviewet folk fra Gefion Gymnasier og unge udefra om deres viden om global opvarmning. Vi har også interviewet Jan Søndergaard, som er politisk rådgiver hos Greenpeace. CO2-mafia. Du må ikke komme tilbage. Solstråle. Jamen, så bliver jeg jo på jorden og opvarmer den mere end nødvendigt. CO2-mafia. Ja, muhaha. CO2-atmosfæren bliver tykkere og tykkere på grund af vores fabrikker og menneskernes affaldsstoffer. Det er en stigning, som fortsætter og bliver værre og værre, hvis der ikke bliver gjort noget ved det. Jo flere solstråler, der bliver fanget under atmosfæren, jo varmere bliver det. Så for eksempel isene rundt omkring i verden smelter. Det er et problem, som forskellige organisationer, som for eksempel Greenpeace, beskæftiger sig med i dagligdagen. Her ser vi et billede af en fabrik og et stort rør, hvor der bliver udledt CO2. Og det er ikke godt, fordi den fabrik er med til at øge den globale opvarmning. I hele verden udledes der mere end 50 milliarder ton CO2 om året. Over halvdelen stammer fra fossile brændsler. De største udledninger kommer fra Kina, USA, sammen med EU, Rusland, Indien og Japan. Hvilken form for drivhusgasser forårsager menneskerne? Ja, menneskene er med til at lave mange former for drivhusgasser. Den største, vi kender, det er fra vores afbrænding af fossile brændsler, altså kul, olie og gas, som vi bruger i forbindelse med varmeproduktion, elektricitetsproduktion, og når vi laver industrielle produkter og i det hele taget transport og sådan nogle ting. Men der findes også andre drivhusgasser, som er vigtige. Det er for eksempel, når vi hugger regnskoven op, og dermed slipper det løs, som er den CO2, som er fanget i regnskoven, at vi slipper den op i luften, og det skal også med til at skabe klimaforandringer. Så der er flere forskellige faktorer, som er drivhusgasser, og her er CO2 altså den største, kuldioxid. Hvordan kan Greenpeace være med til at forhindre den globale opvarmning? Vi har i rigtig mange år arbejdet specielt på det, vi kalder vores klimakampagne, med at sikre, at man går væk fra afbrænding af de fossile brændsler på 2 måder primært, nemlig ved, at man prøver at lave så energieffektive løsninger som muligt, altså prøve at bruge noget mindre energi på det, man skal gøre. Og den anden er selvfølgelig at prøve at erstatte de fossile brændsler, og i øvrigt også atomkraft, med vedvarende energi. Især vind og sol. Hvem er de største syndere i CO2-udslip? Ja, syndere er jo både dem i virkeligheden, som man kan sige, bruger de her ting, men det er jo også et politisk spørgsmål om, hvem der er synderne. Altså, hvordan sikrer vi, at vi får den omstilling, jeg snakkede om før, nemlig komme væk fra at bruge de der gas, olie, kul, og gå over til den vedvarende energi. Der skal træffes politiske beslutninger, så man kan sige, at det politiske system har sit ene ansvar i forhold til, at vi går i den rigtige retning. Stille nogle rammebetingelser op, der gør, at vi stiller om til vedvarende energi. Så er der selvfølgelig også dem, der hele tiden bliver ved at søge, at vi bliver i de fossile brændsler. Det er for eksempel olieindustrien, kulindustrien. Olieindustrien, som i dag, til trods for at vi godt ved, at vi skal omstille, hvis vi skal sikre, at det ikke bliver rigtig alvorligt med de menneskeskabte klimaforandringer, så er vi nødt til at stille om. Fortsætter med at lede efter mere olie og mere gas, til trods for, at vi godt ved, at vi i virkeligheden kun kan tillade os at afbrænde cirka højst 2/3, måske kun 20%, eller en tredjedel, højst måske kun 20% af de fossile brændsler, vi allerede har påvist. Men alligevel leder de efter mere olie, efter mere kul, som de ønsker at afsætte. Så der er altså både nogle politiske beslutninger, men der er også nogle industrier, som ikke tager det alvorligt, at vi skal stoppe med at bruge de fossile brændsler, og vi skal over til vedvarende energi. Hvad ved du om global opvarmning? Jeg ved, det er et stort problem, og der er rigtig mange mennesker, som tror på det, og rigtig mange mennesker, som ikke tror på det. Men størstedelen af verdens befolkning tror på, at det har en stor betydning for vores klima og vores fremtid. Og hvordan tror du, man kan forhindre CO2-udladning?
ved at bruge mindre, ved at købe færre ting, fordi produktionen udleder rigtig meget CO2, og ved generelt bare at være mere asketisk med sin livsstil. Mit navn er Alexander. Jeg bliver udspurgt om global opvarmning. Hvad ved du om global opvarmning? Jeg ved, det er meget betydeligt, og der er mange politikere, der har fokus på det nu, fordi vi mennesker udleder så meget global opvarmning nu til dags på grund af den teknologi, vi har, der har gjort det tilgængeligt for os, og desværre skadet vores CO2-lag på den måde. Altså, jeg tænker, at vi finder noget i løbet af... Og hvordan tror du, vi kan få CO2-udledet? For eksempel, hvis man skulle sige, bruge sin bil mindre, fordi selvfølgelig det er jo en af hovedårsagerne. Nu har jeg ikke selv bil, men ja, hvis man brugte alle ting, der tænker lidt over, hvad det er, man bruger sin ting til. Så man virkelig har brug for at køre bil eller sådan noget. Var det det? Ja, tak. Vores konklusion er, at det er primært drivhusgasserne, der har mest indflydelse på den globale opvarmning. Hej, først Y. Vi bliver spurgt om global opvarmning, og jeg hedder Alexander, og det er Markus. Okay. Hvad ved I om global opvarmning? Det er globalt.